Planen var at skulle til Nordkamp på 4 dage. Og retur. Nordpå langs den svenske kyst. Og sydpå langs den norske. Men vi skulle nå fra Polarcirklen for at se midnatssolen. Det ville vi gøre i en Piper. En eventyrrejse. Det blev også et rigtigt eventyr. Der var nogle spændende flyvninger. Der er 5.000 km, der skal flyves. Vi skulle have så lidt med som muligt. Vi var jo 3 grandvoksne mænd. Ja. Vi skal starte over. Telt og sovepose, ligge under der og lidt proviant. Og alt det brændstof, der kunne være i maskinen. Den flyver, den var fuldstændig proppet. En lille smule helt tung. Vi er på alle mod nord. Vi skal mod nord! Det er mig. En af de ganske få græsbaner, vi fik slået på. Flyvepladserne er gode deroppe af, må man sige. Så vi starter fra Allerød. Og et pænt langt startløb. Med en god tung flyver. En tur på 14 flyvninger. Den første skulle vi ud på nu her fra Allerød. Første take-off på en eventyrrejse til Nordkamp. Fra Allerød. På flyveplan. Nordpå gennem Sverige. Frokost i Borlænge. Nu kan jeg lige fortælle lidt om, hvad der er nede under os. Jamen det kan Kim gøre, han ved lige nøjagtigt, hvor vi er henne. Ja, vi vest for os. Nordvest, der ligger Njurundabommen. Det er en hyggelig by, som er en lille forstad til Sundsvall, som er den store by, der ligger her længere frem. Men vi er på vej ud over Sundsvall-bugten, og det er så den svenske østkyst op. Det er den svenske østkyst. Jamen, goddag igen. Goddag igen. Hej, hej. Vores DME har lige fået kontakt. Om 15 minutter skulle vi være der. Ja. Og der er 100... Hvad? Vi flyver 151 knop. Det er meget hurtigt frem til næsten 300. Det går meget godt lige nu, hva'? Ja, vi flyver jo her på andet stræk i dag. Vi er på vej op i det nordlige Norge. Sverige, hedder det. Nu skal de finde ud af, hvor vi er. Finland, nemmere er vi. Vi er faktisk som fuldstændig rigtigt, som Kasper siger, at vi er på vej op til det nordlige Norge. Ja. Og på nuværende tidspunkt befinder vi os over det midle Sverige, lige ved Botniske Bugt. En by, der hedder... Vi flyver mod Ølskoldsvik. Fra Härnösand har vi passeret for 5 minutter siden. Så okay, vi har halvanden time tilbage til dagens anden gentankning. ja. Dagens anden 2,5 timers stræk. Cirka 3 timers stræk. 183 nautiske mil. Vi er en 20-30 knop medvind, så det går rigtig hurtigt opad. Ja, det var faktisk rigtig, rigtig stærkt. Og vi har indrettet os her. Her er vi ved siden af navigatøren på bagsædet. Har vi indrettet en computerplacering, hvor vi ligesom kan arbejde med tingene, velcro tingene fast og holde i tingene, ikke? I det hele taget er der ved at være rimelig godt styr på den her campingvogn. Skal vi se heroppe, hvad de har? Ja, de har faktisk en Kasper, skal så ligge og sove heroppe om aftenen? Jeg ligger så deroppe og sover om aftenen. Ja. Og Kim ligger nede på. Hvor ligger jeg sover? Her. Deroppe, ja. En på hver hylde. Ja. Simpelthen. Sådan. Heroppe i pilotområdet, der er vi også godt ekviperet med Garmin ud over det hele, dobbelt GPS, og jeg ved det ikke, at papir, man skriver nummer og tal på, det er faktisk overdrevet. Du kan prøve at se her, hvor vi er henne på kortet. Lad os se.
Det her, det er godt op i Sverige. Vi er her, cirka. Okay. Sundsvall. Der er meget smukt her i det område her. Så prøv lige at tage ud af vinduet her. Det er utroligt smukt. Det er det faktisk. 1263, Det er det faktisk. Og der begynder at blive lidt bakke, som man kan se herude i horisonten. Så vi tror på, at bjergene nærmer sig. Trods alt. Selvfølgelig kortet skulle de komme, så må det ikke, at det faktisk er det, der sker. This is your captain calling. We're above the gold bar of Arabia. En lang tur. 5.000 kilometer. 4 dage. Vi havde travlt. Der var mange stop, der var mange ting, der skulle tjekkes, papir og var alt muligt fuld fart derudad hele tiden. Mange flyvninger hver dag. En skraldepose, har du det bag? Nej, jeg har indtil lige på gulvbunken. Vi er 20 minutter fra Luleå. Som Kallax, som de siger på radioen. Vi kommer hen over Piteå. Nu vi kigger en gang der, der ser sådan et billede der er et kort over lufthavn. Vi er cirka her lige nu, og vi kommer ind over, ja faktisk her, og vi kommer ind over byen lige nu. Vi kommer ind over byen lige nu? Piteå. Pitea. Teo. Et eller andet med T. Nej, P. Det ser godt ud med det der, hva'? Det er sat med bedre og bedre. Ja, det bliver dejligt. Så skidt med, at der er en enkelt fyre i nyerne af. Det var med en koldluftområde, vi kommer op i heroppe. Ifølge et eller andet. En anden metode. Approaching V-now profile. Sådan er det færdigt. Felix Tower, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie, almost above Hansø. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie, clear for approach via right base runway 14. Clear to approach right base on runway 14. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Vi er enige om banen, den må gå den der vej, ikke? Den vej, ikke? Ja. Altså, den vej. Skal lande den vej, ikke? Skal lande den der vej. Ja, lande den vej. 14, ikke? Den er bagud lige nu. Ja, lige præcis. Du skulle flyve højre medvind nu, ikke? Jo. På stor afstand. Jeg skulle bare lige hen til starten af den. Simpelthen. This is your captain calling. We're above the gold bar of Arabia. Hvad skal vi her? Bare kun refuel nærmest, ikke? Jo. Men mindre vi skulle have en bid, hvis der var noget bid. Så skal vi bare refuel. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie, wind 160 degrees, 7 knots, clear to land runway 14. Clear to land runway 14, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. We're above the gold bar of Arabia. And I can't hold up. Der er langt dernede. Så. Var det ikke okay? Det var smukt. Det var smukt. Oscar Papa Charlie on ground 25. Dagens sidste store flyveplads, hvor vi kunne tanke i Luleå. Der er heller ikke nogen vind, er det? Det er ikke bare smooth, eller? Derfor havde vi en lille stykke tilbage op til Det var dejligt. Överkalix, hvor vi ville overnatte.
morfar han hojtade ständigt i bilen. Vackert land vi bor i. På väg ut till stugan minst 2 gånger milen. Vackert land vi bor i. Nu har jag tagit över, det ingick i dealen. Vackert land, vackert land, vackert land vi bor i. Dikarna fylls utav sippor och droppar. Vackert land vi bor i. När viskgrädden smälter i varm chokladkoppar. Vackert land vi bor i. När klipporna värmer upp kvinnornas kroppar. Vackert land, vackert land, vackert land vi bor i. Sove i ødemarken for at også mærke oplevelsen af, at vi var på eventyr. Og Överkalix, det var jo den mindste flyveplads. Den var også valgt lidt derefter, at den skulle være ude i det grønne. En ubemandet flyveplads, det kræver en overflyvning. Stor højde og så ind i lav højde for at tjekke overfladen på banen. Vackert land, vackert land, vackert land vi bor i. Klokken er næsten 11. Jeg kan komme langt nordpå. Det var det, der handlede. Överkalix, den ligger jo midt ude i ingenting. Lige syd for Polarcirklen. Vi var bare de eneste, der overhovedet var der. Og så 9 millioner myg. Yo guys! Yippee! Så efter nord for Polarcirklen i ødemarken, der er 1000 km til den nærmeste menneske. Min morfar han hojtade ständigt i bilen. Vackert land vi bor i. På väg ut till stugan minst 2 gånger milen. Vackert land vi bor i. Nu har jag tagit över, det ingick i dealen. Vackert land, vackert land, vackert land vi bor i. Dikarna fylls utav sippor och droppar. Vackert land vi bor i. När viskgrädden smälter i varm. Vi er i Överkalix, som er cirka her. Ja. Vi er fløjet, vi landede hernede i Uleå og tankede, så fløj vi til Överkalix. Vores idé er jo at komme herop til Nordkap. Spørgsmålet er, om vi nok er nødt til at lande og få noget brændstof på vejen. Det kunne vi jo gøre. Gallivare.
Kalivare. Så derfra kunne man tage til Kautokeino og lande. Og spise frokost. Eller hvad at spise. Og så derfra så skulle det nok til at kunne tage. Altså vi kunne sagtens flyve der helt dertil på det vi har sikkert, men det er det vi flyver der til tanken. Hvornår gør vi det? Hvornår skal vi gøre det? Men vi har sovet, ikke? Vackert land vi bor i. Og allerede på flyveplanen. Op igennem det svenske fladland. Op imellem de to store svenske søer, Vänern og Vättern. Op til Borlänge. Op langs den svenske kyst, op i den botniske bugt. Til Luleå. For tanke. Fulde tanke. Og så er det et lille smut til Överkalix for at overnatte det. Alt en god dag. Det er tirsdag morgen. Det var meget varmt, da vi vågnede inde i teltet. Rigtig varmt. Ja, så er du flyvende rapporter på igen. Kan I fortælle, hvad fanden der egentlig sker i dag? I dag der er vi startet fra Överkalix, som var en ret øde flyveplads. Med mange myg. Med rigtig mange myg, og vi er faktisk flygtet fra dem lige nu her igen. De var væk, da vi vågnede, og så lige pludselig så kom de tilbage med varmen. Der var dejligt vejr dernede. Nu skal vi flyve til Kiruna, og derfra der skal vi videre til Kautokeino oppe i Norge, tror jeg. Er det ikke sådan det? Kautokeino, ja. Og det er ikke med på det her kort, men hvis du vil se her ruten, så har vi været hernede i Överkalix. Ja. Og så flyver vi op og bygger mere eller mindre vejen her. Den der vej. Og så herop til Kiruna. Op til Kiruna. Det er Og senere så tror jeg, vi stikker den vej, ikke? Ja. Cirka. Og den ikke Kiruna, det er sådan en stor lufthavn med det hele og det alle. Vi skal ud og have noget myggespray, er vi blevet enige om. Det har vi alle tre brug for. Og teltet var dejligt at sove i. Der var masser af plads, det blev lidt varmt her i morges. Men så var det fint. Control Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie, kom. Squawking 7026, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Det er den første by, vi ser i lang tid, den der er hernede. Det er rigtigt. Og den er ikke så stor igen. Så er vi på vej ud mod nogle rigtige bjerge i dag, tror vi. Oppe ved Kiruna ligger spidserne oppe i, hvad, 2.000-3.000 fod. Kiruna. Ja. Der ligger vi omkring de 2.000 fod. Nu er vi sådan halvvejs mellem Överkalix og Kiruna, og vi har simpelthen lige fået øje på det første evige sne. Nu skal vi se, om jeg kan fange det på kameraet her. Det kan godt være lidt svært. Det er langt væk. Kiruna Tower, speaking Charlie Papa Charlie, left base, runway 21.
Så den vej, der vender der, den ville ikke den vej alligevel. Nej. Han er så hård, ham fuld til det der. Han er det. He's a fucking blærerøv, mand. Det var da meget godt igen. Det var da rigtig fint. Fra Kiruna, der skulle vi lave flyveplan for at komme videre op til Norge. Man skal krydse et tyndt stykke Finland på vejen. Det var en af de 3 flyveplaner, vi lavede på turen. Oscar Charlie Papa on ground 2-3, taxi to apron, about taxiway Alpha, and refueling station is on your left side of the apron. Vi spiste frokost i Kiruna, vi fik ret styr. Og det tager jeg. Det er mig, der skal sige noget nu. Hvad skal jeg sige? Jeg skal sige hallo, hallo. Kiruna Tower, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. Oscar Yankee Charlie Papa Charlie, Kiruna. Kiruna Oscar Yankee Charlie Papa Charlie, parked at uniform 6. Request taxi to runway news. We are on flight plan to Kautokeino, Norway. 3 persons, Piper 28. And request to right turn out to do a little sightseeing over Kiruna City. Oscar Papa Charlie, roger that, and taxi down line up runway 21. Wind is 200 degrees, 8 knots. QNH 1009er. Alle tiders. Så er vi jo klar igen. Cleared for takeoff, right turn out. Clear for takeoff, right out. Oscar Papa Charlie. Papa Charlie. Noget, kan man sige. Han sagde ikke, han så var OK nu. Ja. Så det er jo fint. Er det det? Er det ikke det? Ellers ville jeg vel sige et eller andet. Han sagde jo bare, det er fint. Nu har vi krydset grænsen i hvert fald lige i Finland, venner. Der er en vej. En fiskevej. Den vej der. Vi er meget tæt på at flyve ud af Finland igen. Vi har fløjet en time,
Og vi har ikke set et hus. Jo, vi har set et hus faktisk. Det er rigtigt. Til gengæld har vi set rigtig mange træer. Rigtig meget vand, mange søer, mange floder. Og nogle små Og ude for vingespidsen, der er stadigvæk sne på toppene. Så nu kommer vi ikke direkte der, for vi skal jo på nordpå. Vi skal jo til Nordkarpio. På kortet er vi her et eller andet her. Og vi er på vej til Kautokeino, som ligger deroppe. Så vi er faktisk lige... Det her stykke her, det er Finland. Vi kommer hernede fra Sverige, Kiruna. Hvor fanden det var det, ikke? Jo. Nede fra Kiruna. Gået op her, og gået over det lille strøm med Finland, der er her. Der er vi lige... Kommer vi lige ind i Norge nu her. Siger GPS'en til os. Så nu skal vi snart snakke norsk, går jeg ud fra. Rovaniemi Control, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie, passing 68.50 north, 22.20 east in 3,000 feet and continuing to Kautokeino. Oscar Papa Charlie, Roger. Goodbye. Goodbye, Oscar Papa Charlie. Det var Finland, Hans Food. Det skal vi. Det var den, jeg sagde. Den hed Bodø. Den hedder Bodø. Bodø Control. Og den har frekvens 126.70. Alright. Bodø Control, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Bodø Control, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. For første gang der oplever vi ikke at have radiokontakt. Bodø Control, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Men vi var også derude, hvor der var langt imellem husene. I read you strings 2. Please say again. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie, Spirit 1-3. Do you want us to relay something to do that? Bodø Control, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Please say frequency again. 1-3, thanks, Colin. Der var en anden trafikfly over, som åbenbart hørte vores kald, og vi ledede den videre til Bodø Control. Bodø Control, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Overhead Kautokeino, please close flight plan. Så vi fik lukket vores flyveplan, som vi skulle. Kautokeino er det mest gudsforladte sted. De er på 2200 der, ikke? Godt være, at vi lige skal op forbi det her massive først. Men så kommer der også lidt skidt vejr deroppe. Men den siger vejr, der gør okay deroppe. Der er hammerfest. På vej ser det ud, som om der er en by. Der var langt der til, der er en halv time. Det er jo bag ved den by, så fortsætter vi sgu lidt den her vej nu. Altså, det er faktisk sådan, at Nordkarp, den nærmest må ligge derude et sted. I godt vejr kunne man måske nok have set det. Der er bjerge nu. Nu er vi oppe ved det. Nu er vi nord for nord. Det er helt vildt. Kan man ikke op i den gule? Der lyner det. Vi skal altså væk herfra.
Lige pludselig kom vi ud i noget dårligt vejr, der førte noget rigtig hård turbulens med sig, og det var lidt en oplevelse. Man kunne godt mærke, at det skulle man ikke ind i. Så nu farten ned, ikke? Så vil jeg så gå op langs den sø der. Ja. Det er bare en pæn bue rundt om det lort der. Ja, men det får det også. Problemet er, at vi kommer ind i en kontrolområde heroppe, så... Gør det noget? Vi divergerede og kom udenom. Hold kæft, hvor er det fantastisk. Prøv at se en af fjorden der. Det ser godt ud. Der kunne vi godt flyve ud igennem, hva'? Hvad? Der kunne man godt flyve ud igennem, bare for at få den. Hvor er det, vi er passeret syd om Koaløya? Vi er lige ved stangen, så ja. Stangnæsset står der, ikke? Ja, så hellere grønt-næset. Grønt-næset. Hammerfest Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. New estimate for landing is 4-3. We are abeam Grønnæsset in 1,000 feet and go in on a right base for runway 05. Charlie, Bravo, for information on the traffic is a beach ambulance flight inbound from southwest, should be Hammerfest time 5-5. Oh, roger that. So I will be first and he will be second, I understand, Oscar Papa Charlie. It looks like that. At vi er nummer 2? Vi er nummer 1. Okay. Næsjus landing. Charlie, I'm ground 4-3. Hammerfest. Byen, hvor der var rent styr på legepladsen. Sidste optankning inden Nordkap. And Hammerfest Avis, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie, backtracking down runway 05. Det går fint. Det går rigtig fint. Det går glimrende. Lidt spooky det der. Jo, men ikke mere, det ser ud som om der er plads til, men nu er jeg rundt derinde nu, ikke?
Det er før det klart og dybt det vand, hva'? Ja. Og koldt. Og ganske givet rigtig godt. Vi skal være vågne, tror jeg. Og jeg også. Vent. Der er en måge lige der. Close. Nu jeg skal ned, ikke? Meget højst. Jo. Det er fuldstændig ret. Så jeg deler så 700 på. Lav du en runde mere nu? Vel, der er ikke andre måder. Vi kan jo ikke komme længere ned her. Kan du det? Det kan da godt. Wow. Så er det min tur. Det er da glimrende. Nordkap er spidsen af en ø, hvor den nordligste flyveplads Honningsvåg ligger. Og der skulle vi jo naturligvis lande. Der har vi så Nordkap. Ja, det er ikke helt som vi troede. Det er så spidsen. Det er Nordkap der. Det er det. Det er det faktisk, ja. Og den er kun 1066 fod højere, så de skyer, de lægger lavet, må man sige. Eller faktisk ser vi lige toppen der, måske. Nærmest. Slides over mountains. Real gods where the sun shines. Det er sgu Nordhav. Det kan man ikke se på den, hva'? Godt nok smukt. Ja. Det er der sgu.
3000 fod i bjerget. Det er alle satellitter på lige nu. Hvad? Alle satellitter er på lige nu. Where the wind blows, light as a feather. It's 934, 5,500 feet, 16 miles from Hammerfest. We are clear of traffic. 24, Roger. Thank you. Break, Oscar Papa Charlie. You may continue with Buddha 1267. Bye bye. Vi går derop. Thank you, Oscar. Der er den første og den sidste flyver, vi ser på vores tur. Det var faktisk den eneste, jeg mødte. Den bliver altså også 1500 fod over spidserne, er det ikke rigtigt? Oscar Yankee Charlie, Papa Charlie, Buddha. Buddha, Oscar Yankee Charlie, Papa Charlie, climbing now, passing flight level 55. Nu starter de spændende flyvninger. Vi fik en akut lyst til lige at gennemgå vores nødtjekliste. Ja, det er også meget spændende. Jeg vil sige, der er altså steder. Vi skal lige tænke os om. Skal vi ikke lige prøve at repetere, hvad det er, vi skal gøre? Bare lige for at være fede ved os selv. Repetere, hvad skal vi repetere? Ja, det ved jeg ikke. Typisk, hvad gør vi, hvis der sker et eller andet motorstop af en form her? Motorstop, tankskifter. Nej, det er længe siden, jeg har lavet den her. Motorstop, tankskifter, primer, gas, fuelpump, mixture, carburetor hit, søgelandingsplads. Mayday. Du tager Maydayen. Jamen, lad os sige, at jeg tager Maydayen. Du tager position som det allerførste, tager du vores position. Lad os sige, at jeg tager Maydayen, ikke? Så skal du huske at kigge efter en mark som det første på den der procedure. Hvad skal jeg gøre, undskyld? Efter en mark eller et sted at sætte den ned. Ja. Punkt 1. Til gengæld har vi gode højde til at gøre mange ting. Dernede er der en dal, ikke? Foran vinken der. Ja. Dernede er der en by. Også noget med måske, hvis man skal døbe den, ikke? Så gør det med, hvor der er nogle huse og nogle folk, ikke? Dernede er der for eksempel nogle huse og nogle folk. Derovre er der også nogle. Derovre er der nogle, vi kan sagtens nå derovre. Vi kan sagtens nå langt. Ja, det er godt. Trods alt. Det er der en bajer lidt på. Dernede, ikke? Ja. Skal vi tanken under sådan en god balance? Det er rigtigt. Tror du heller ikke, hun kan se os på radar? Nej. Oscar Papa Charlie, Bardufoss. Bardufoss, Oscar Papa Charlie. Are you planning to depart from Bardufoss today or tomorrow? At the moment, we don't know, Oscar Papa Charlie. I think we stay till tomorrow. Oscar Papa Charlie, the thing is, the fuel man has left for today. He'll be back 6 o'clock tomorrow local time, and if you need fuel today, I'll have to call him out to arrange fuel. Roger, that. For now, we plan on staying in Oscar Papa Charlie. Oscar Papa Charlie. Bardufoss, Oscar Papa Charlie, we have passed NOAA in 1,300 feet and going in for a ride downwind to 28. Oscar Papa Charlie, have you in sight? You are number 2 behind a Piper Cub, shortly turning base from left downwind. Bardufoss er en stor militær flyveplads.
Om morgenen fløj vi fra Uberkalix til Kiruna. Fra Kiruna i Norge et kort stræk mellem Finland og til Kautokeino i Norge. Alt sammen på flyveplan. Og derfra fløj vi så op til Hammerfest. I Hammerfest der fuldtankede vi og fløj til Honningsvåg, som er den nordligste plads i Norge. Vi fløj rundt om Nordkap. Og derfra hele vejen ned til Tromsø langs kysten, for så at stikke ind i landet på Bardufoss. Jeg fyrer den af. Fyr den af, du. Jeg fyrer den af. Fyr den af, du. Floden der, ikke? Den der flod. Den der flod, den går den samme, og den var en anden. Den som flight sim opløsningen er bare en milliard gange bedre. Ja, det må man sige. Bardufoss, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie, now leaving your TMA to the south in 1,400 feet abeam Fossparken. Følg ledningerne. Ja. Og det drejer garanteret den vej der. Det gør det. Ja, de deler sig faktisk i to eller noget. Hvor højt flyver du? Vildmarksflyvning, ikke? Vi flyver det den vej, Kasper, lige nu. Efter kortet er vi lige her, ikke? Vi flyver... Her er broen, mand. Snakker vi om. Den er lige der. Det er broen, nemlig. Så skal vi derinde. Så går vi derfra, ikke? Vi er ved Bogen. Bogen. Border control, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. We're just north of Bogen, 1,400 feet. Oscar Papa Charlie, copy, thank you. Ja, det er ret hardcore at finde rundt her i det norske øhav, som til overhovedet ikke minder om det fynske øhav, for eksempel. Der er virkelig gang i den her. Der er fandme mange øer, og hvis man kigger her rundt omkring i kortet, altså, man skal virkelig holde fingrene i kortet for overhovedet at holde orienteringen her. Men lige nu er det i hvert fald sådan, at vi er her. Ja, der. Vandet i dag, det er spejlblankt, lige hernede. Så man kan ikke, hvis man vender flyveren om, så tror man, at himlen var oppe af. Det er helt vildt flot. Skal vi blive resten på hovedet? Vi har fløjet en time kun. Nå, det er jo lidt mere, kan det ikke det? Det ville næsten være, jo. Er vi nået til Bodø nu? Så er vi med Bodø, så skal vi have et nyt kort. Så er vi sgu ude af det nordnorske. Ej, det er ikke helt nået til Bodø endnu. Vi har vel lige 20 minutter, kvarter. Okay. Ej, lægger på lidt slow flight for. Wow, man. Prøv at se her farven af det vand også. Ja. Det står stille. F-mand, og vi flyver rundt i sådan en Københavner-maskine her. Uden noget som helst, Vi har redningsvest. Ja, det er rigtigt. Det er også en sovepose. Ja. Og en ILT. Ja.
mine damer og herrer. Vi ligger nu her i 5.300 fod over Svartisen. Svartisen ligger her. Som det er... Vi kommer herop fra Nordkap. Så nu er vi så nede over Svartisen. Det er isen, der aldrig forgår. Den ligger bare her og ulmer. Den bliver ved med at være sådan har den ser ud i lang tid. Ganske imponerende syn. Vi er alle sammen meget sådan, wow. Tænk, at der også findes sådan noget. Turbulent, hva'? Ja. Skal vi ikke hellere gå den anden vej? Den har jeg sgu ikke lyst til at flyve ind igennem den del der. Jeg går forstå. Hvis det er i orden med jer. Ja, hvis der var 17 knop dernede, så er der nok 20-25 stykker heroppe, ikke? Mindst. Ja. Og det er der, hvor de begynder at advare. Man skal i hvert fald være forsigtig. This is Roswell Information Bravo. Time 1009. Runway release 32. Transition level 85. Wind 050 degrees 7 knots. Visibility 10 kilometers. Mo i Rana, Oscar Yankee, Charlie Papa Charlie. Vi skal ned i det hul der, vi skal ikke ned og flyve rundt dernede, skal vi? Hvad tænker du, Kasper? Jeg prøver at finde ud af, hvor fanden vi er henne. Vi fandt ud af, hvor vi var henne og dykkede ned og landede i Mo i Rana. platform, kan man sige. Eller meget store lysbrikke. Ja, for fanden. Wow, det hopper, hva'? Ja, det gør det. Okay, så er vi i gang med at lægge an til landing her. Det var en plads, der hedder Opdal i en OP. Der er lidt turbulent her. Opdal radio, Oscar Papa Charlie, Finals 2-5. Der er ikke så meget vand i posen, hva'? Nej, det er fint hernede. Jeg ved, hvordan vi får fuel dernede. Vi havde fløjet langt og var nødt til at få brændstof på for at komme videre. Tankene var næsten tomme. Da vi landede i Opdal, forventede vi bare, at vi kunne få fyldt vores tanke. Der kunne vi godt være gået i stå. Jeg tabte måske pusten der. Må jeg nok sige.
optagelse farver. Ser vi her i baggrunden. Med græsbetaget. Lige finde ud af, hvordan det tankanlæg derovre, det virker bedst. En positiv oplevelse, så tager de 3 forskellige kort. Hvad siger hvad, Kasper? Jamen, og Sogndal siger toppen. Så er der Fury i 2500, Broken i 45. Og jeg siger, at vi kigger på det. Okay. Det var en millionær, der har bygget flyvepladsen. Er det rigtigt? Det er Rasmus Jet. Men så er den ikke langt nok, så nu er de ved at udvide den på 10 millioner eller hvad. Nej. Turn up control, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. Turning, good evening, go ahead. Good evening, sir. I'm Oscar Yankee Charlie Papa Charlie. We are from Opdal to Sogndal. 3 passengers aboard a Piper 28 just left Opdal and Squawking 7000. Oscar Papa Charlie, roger. No reported traffic in on Sogndal. Der ligger den mellem 6-5 og... Der er højere ceiling, der kan vi gå højere op på grund af vejret. Ja. Det er du, Kasper? Jeg siger, det er de højeste bjerge, vi er forbi. Ja, det er oppe i 7-2. 7-5. Det er under skyerne. Ja. Bare hvad fanden der er om på den anden side af de skyerne. Der er lavt land til du. Ja, mand. Vi flyver 5.000 fod, mand. Og man, det er ligesom om jorden, den sidder lige oppe under... Ja. Herinde på os. The wind report flight level 5 is 16 degrees to 19 degrees, 2 settle knots to 3 settle knots. And the wind at flight level 100 is reported to be between 17 degrees to 21 degrees at 25 to 35 knots. Vi er væk fra de høje bjerge lige der, umiddelbart. Nu kommer de til at ligge fra 5.000 og så ned til 4. Ja, vi har lige flået over Dovrefjeld. Ja. Og det var en lidt speciel oplevelse. Fortæl lidt på det. Ja, der skete jo det klassiske, man har hørt om, at byerne og bjergene kan mødes. Det var ligesom det, vi så med et sprog på. Det var ved at ske. Så det var sådan en følelse af, at vi skulle ud af det. Vi skulle finde de huller, der var. Og komme ud af det slukte, så man ikke lige pludselig blev væk med bjergsider og skyer. Så man faktisk overhovedet ikke ved, hvor man er. Men vi klarede det faktisk med bravour. Fandt de rigtige huller ud og fandt vores mål, som bare kom frem til den dal, vi er kommet til nu. Som fører os direkte. Prøv at se, hvor smukt det er herude. Det er meget, meget smukt. Guldbrandsdalen hedder den. Guldbrandsdalen. Det er Guldbrandsdalen, den kendte. At Trondheim med Oscar Yankee Charlie Papa Charlie er beam Dumbos and forecast feed. Oscar Papa Charlie, roger. Walking in the sunshine. Ja, her. Ja. Det er det der delsystem, han lukker os ind i. Du kan gå ind her. Ja, det er en god idé. Her. Kommer vi lige til at køre på kanten i Østerdalsbrænden, det bliver da også skideflot. Der ligger vi 6-5, nej 5-5. Kommer til at flyve imellem noget, som ligger på 58 og 64. Jo, men der er en dal imellem, ikke også? Jo, men det er ikke meget plads, der er lige det sted, jeg snakker om. Det der. Nej. Det ligner sgu en blind vej, hva'? Det må man sige. Hvad er det, han foreslår, Kim, for en... Jeg vil foreslå den vej der.
Den vej over ikke, så kan vi ikke bare. Det kan vi ikke, der er for mange skyer. Ja, der er lukket. Altså med at komme ud den vej. Vent, det er der gletsjerlort der. Ja, det er også, det er startet heroppe nu. Den der flod. Det ligner på den vej, som det. Må man sige. Okay, skal vi finde en anden rute? Den vej. Ja. Kunne man godt have gjort. Vi prøver. Skal vi prøve det? Skal vi lige vente noget højde her? Jo, til gengæld ligner det lige fremme med pas, men måske kan komme igennem, ikke? Det er ikke som der er hul her. Jo, det gør det. Men det er sådan lidt hul på en sjov måde. Det er vand, der må løbe noget. Der må være en dal, ikke? Vandet må løbe ned af på en eller anden. Så må man kunne følge det på. Ja, men det ser også ud til, det gør det, og det er bare pisse snævert, altså. Højderne ligger på 5.000, 55. Den er der ikke en fjord, vi kan se helt derude. Lige nu går det meget godt. Vi er lidt optimistiske igen. Ja, det var lige lidt kedeligt derhen med den blinke der. Men det er godt nok noget svaler, man får lavet heroppe for. Ja, for fanden. Det ser helt rigtigt ud, det her. Ja, det gør. Der er sgu da det der... Det er den her, vi er inde i nu. Fund. Okay. Så der er skyer i 100 fod dernede, for eksempel. Ud der. Red Route. Var der også nogen lakridser til drenge og bangebukser? Jeg vil godt have noget at spise. Eller lakridser. Dernede under de skyer, der er en vej og noget grønt. Så jeg tror, vi er på vej her nu. Vi følger den her vej, der kører her. Det er sådan set den eneste vej, der er i området på den side af bjerget. Kom jeg altså meget godt ud af det der rod, vi kom ind i. Det er også i orden. Jeg synes, det var gletsjer nok i virkeligheden. Rigtig gletsjer for mig. Control, Oscar Yankee, Charlie Papa, Charlie just passed Lustre in 6,000 feet and descending for landing on Sogndal. Oscar Yankee, Charlie Papa, Charlie is at Lustre at 6,000 feet. He's switching out to Sogndal for landing. Ladies and gentlemen, fasten seatbelts. Elevation 1600 fod. Hvordan er den deroppe? Derovre på hylden derovre. Jeg synes, jeg kan huske fra flight time, ligesom at kunne være et sted som der. Ja. I got inside now, the wind is calm and runway 3, QNH is 1009. QNH 1009, Oscar Papa Charlie. Sogndal, vi er ved at være ved
til Sogndal, hvor vi skal lande. Det skal vi hernede. På en plads. Ja. I 1600 fod på siden af et bjerg, eller på toppen af et bjerg, kan man nærmest sige. Den længere der. Det har været en spændende tur ind over nogle høje områder med lidt lave skyer. Men det er gået godt. Og vi fandt vej ud af det hele. Og nu skal vi bare lave aftenlanding for noget overnatning på turens næst sidste dag. Og i morgen skal vi så slutte med at lande i låget. Sogndal information, Oscar Yankee Charlie Papa Charlie on final for runway 24. Papa Charlie, clear to land, when you come. Clear to land, Oscar Papa Charlie. Landing i Sogndal. Tredje dagens sidste. Turens absolut mest spændende flyvning. Stor udfordring. Kom nu ned, mand. For satan. Luk døren lidt op, hva'? Vi er 3 mand, der storsveder her, virkelig. Okay, der vil jeg godt nok have ned på asfalt der, mand. Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Ja, så meget har aldrig bremse for en flyver. Så er vi her. Sogndal. Lige før var vi der. Prøv at se, hvad der er her nu. Skyerne. Der er masser af skyer. Spændende. Rigtig spændende. Myggespray. Det er rigtig godt. Ja, det her camp, vi har lavet her. Vi har ekviperet lidt med lidt mygge. Der er noget mygge der. Der er også noget myggelys derovre, og som vi startede med, ikke? Myggespray. Altid godt. Ja, Foot. Du har også nogle flere ting, nogle myggeting dernede. Har du ikke det? Ja, vi er jo i. Der er også ekstra sådan nogle her. Sådan en til. Det er skide godt. Og vi har også sådan noget her. Holder myggen bort. Vi købte for cirka, hvad købte vi for? Vi har da købt for 300 kroner myggebeskyttelse. 300 norske penge. Men det virker også. Der er ikke nogen myg her. Prøv at se her. Her ligger vi simpelthen. Den her udsigt, når vi vågner. Fantastisk. Og her er vores provianttaske. Den har Foot lige været mand for at skaffe. Den er altså lækker. Kølige drikke her i siden. Og en anden side også. Og bestik. Og nu prøv lige at tjekke det her ud. Og det der. Alt muligt. Det er så fedt. Det har været meget glæde af. Ja, for helvede. Vi har brugt kniv. Og det her telt, prøv lige at filme derind. Her sover vi. Og der har vi Kim. Vi har været ude at flyve rigtig spændende i dag. Rigtig spændende. Vi har fløjet i 9.000 fod. Over et område, som lå på 6-7.000 fod. Så det føles ikke som om, man var særlig højt op. Men det var vi altså. Tredje dagens første tur fra Bardufoss var en nem og hurtig tur, som gik ned langs den norske kyst. Vi blev ved med at forlænge vores destination og endte ned over Svartisen for at lande i Mo i Rana. Fra Mo i Rana fløj vi igennem et dalsystem ned over Trondheim for at lande i Oppdal for der at tanke igen. Derfra gik det op over Dovrefjeld, som var den egentlige første bjergbestigning. Derefter mellem Jostedalsbræen og Galhøpikken ned til Sognefjorden og Sogndal. En lang, flot tur igennem de norske fjelde.
på vej hjem. Vi er på vores sidste tur. Næste sidste tur. Vi skal til Esbjerg og smide et bud af, for han skal på arbejde der i morgen. Dagens tur hedder Echo November Bravo Romeo til Echo Kilo Echo Bravo, som er Esbjerg. Og det betyder altså så fra Bergen til Esbjerg i et hug. Vi er ikke helt sikre på, at vi har brændstof nok, men det finder vi ud af. vi har regnet en del på det, og beregningerne siger, at vi har. Så nu stoler vi lidt på beregningerne. Det gør vi nemlig. Og lige nede under så sidder vi Stavanger. Vi er gået højt op, fordi vi skal jo derude af. Så vi ligger i 4.500 fod op med nogle dejlige cumulusskyer. Et ægte bagsidevejr, kan man sige. Noget med, der har været en front igennem, som vi så her i morges nede i Sogndal. Det var lidt kedeligt. Vi blev lukket ind i Sogndal, og det er svært ved at komme derfra, fordi vejret var lidt noget skidt. Så er fronten er baseret, nu er vi efter fronten, og der er sådan nogle cumulusskyer, som vi flyver i her. Verdens bedste skyer. Så vi flyver lidt reggae-flyvning her med en god musik i øretelefonerne. Francisco Bay, past B39, early PM, can't remember what time. Got the waiting cab, stopped at the red light. Address I'm sure of, but it turned out just right. It started straight off, coming here as hell. That's his first words, we asked what he meant. He said, where you from? We told him our lot. We take a holiday, is this what you want? Jamen, nu er vi så, vi troede at alting var så godt, jo, at vi hyggede afsted op i god højde. Så kom der nogle store skyer med noget dårligt vejr, lidt regn og lidt værk, så vi måtte ned i lave højde igen, og så har vi lige gættet os ud af bjælene der, som I ser herinde over på den anden side. Nu er vi kommet helt ud til kysten og ligger nede i 700 fod under skydækket, hvor der er en stor samling cumulusskyer over, som er noget regn og noget værk. Kim sidder heromme bagved. Der er så nogen, der har valgt at bo dernede. I Eventyrland. I Eventyrland, ja. På grund af dårligt vejr kom vi sent fra Sogndal. Vi fløj ud under skyerne igennem den lange Sognefjord og sydpå til Bergen for at tanke. Da vi havde tanket i Bergen, stak vi næsen mod Stavanger og fløj ind over land mod Kristiansand. Men dårligt vejr tvang os ud langs kysten igen. Da vi kom til Danmark, var det ren søndagsflyvning ned igennem det flade landskab. I'll drive around all day and kill processed fish. It's all